Er vi startet? Ja, vi har startet. Det er bare... Det ved jeg ikke. Det er jo en start, som vi ikke Det har jeg prøvet på et Du tidspunkt. ved, hvor man bare laver sådan, hvad fuck skal vi lave? Hej. Vi har slugt. Ja. Hej alle sammen, og velkommen til den video. I dag har vi Mads med. Ja, mig og Mads, vi har købt en garage. Og ved I, hvad der er fundet med i den garage? Mega mange biler. Så i dag skal vi bare se. give en tur, garagetur. Vi har Sune bag kameraet. Hej. Let's go. Så kom med. Nå, men det her, det er min McLaren. Et eller andet. Det er sgu da min. Nå, okay, det er Mads' nå, men det gider vi Det er sgu da min. Kom, lad os kigge det her. Og det her. Kæft, den er grim. Og det her, det er min McLaren. Og kom. Det her, det er den fedeste McLaren ever. Det siger du jo bare, fordi det er din. Nå, men videre til næste bil. Det her, det er en Ferrari og det er- Californien, og det er Min. Ja, det er en delebil. Det er min. Okay, det er Mads'. Det er en Ferrari 400. 58, er det ikke rigtigt? Ferrari 458 Spider. Den er... Og det er min. Og den er bare kanon. Og så kommer vi til den her. Det er min bil, og det er så fucking nice. Det- Nå, men det her, det er Mads'. Den er... Det er sgu lidt en mærkelig. Det er egentlig bare sådan nogle Det biler. er en fucking fed bil. Altså, dem som I på se, dem som I ser herover. Det er jo egentlig... De biler, som I ser herover, det er jo de biler, som... Det er jo vores hverdagsbiler. Det er jo dem, vi kører i. Ikke også? Ja. Jeg kører den her fedeste en. Det her det er helt klart den fedeste. Og det er også helt klart min bil. Så det her, det er Mads' bil. Den lugter sindssygt meget røg. Det er en stinkebil. Hold nu kæft, Jeg ligger Mads. røget i den. Den stinker helt vildt. Nå, men det her, det er vores Puma. Det her, vi sidder og sælger biler. Det er en bilhandel, det her. Eller, Det er sgu da en garage for helvede. vores garage, det var for sjovt, drenge. Men computeren virker ikke lige nu. Altså, jo, det gør den lige her. Det er lige meget. Sådan der. Det var for sjovt. Den er bare slukket nu. Det her, det er vores stole. De er rigtig flotte. Prøv at se. De er Fucking dyre. Det er simpelthen... Det er mit stativ. Det her, det er et kamerastativ. Det er simpelthen min kameramands stativ. Prøv at se, hvor skrå det er. Det er rigtig flot. Det er sådan lidt med bare... Ikke smart. Klar, smadret. Stod det lige pludselig der. Videre til mig, ikke? Mads han er selvoptaget, okay? Men ved du hvad? Det var simpelthen alt for i dag. Simpelthen alt for i dag, mand! Han er kameramanden. Han står. Prøv at se lige der. Jeg hedder Sune, og jeg hedder Sune Levets på YouTube. Gå ind og følg mig i dag. Oh, this you crazy mother.